Vidste du, at NIAS har en app til at indsamle data, når du er ude på opgaver? Hvis ikke, så lyt med her. Collecto er NIAS' app til at registrere GPS-specifikke data. Det vil sige data om et bestemt emne, og så en GPS-position på din registrering med dine data. Du kan også tage et billede, og så gemme det sammen med din registrering. Alle dine registreringer kan vises i dit GIS-system som via en VFS-udstilling. Arbejder du med NIAS' Kortinfo WebGIS, så kan du til med få vist dine billeder direkte i dit GIS-system. Collecto arbejder med formularer, som du selv kan sætte op, og du kan selv bestemme, hvad der skal stå i de forskellige spørgsmål i formularen. Du kan også selv bestemme, om der er svaret, det skal tastes ind, om det skal vælges i en drop-down, eller ved at udfylde en liste med et flueben eller radio buttons. Det er kun din fantasi, der sætter grænserne. Du kan bruge Collecto til en bred vifte af opgaver. For eksempel registrering af bevaringsværdige bygninger i kommunen, udfyld dine data om bygningen, dens bevaringsværdi, tag et billede og gem det hele. Du kan også lave bygningsinspektioner, både indenfor og udenfor, hvor du kan dokumentere, hvad der trænger til reparationer på din bygning. Det kan også være byggemodningsområder, hvor man har brug for at vide, hvor er stikledningerne, eller hvis der er en skade i et område, inden man dækker et hul eller et brud på en ledning igen. Formularer kan også være offentligt tilgængelige, så alle kan indmelde uden at være brugere af systemet. Så kan man for eksempel få sine borgere til at indrapportere huller i vejene, og så kan man styre det via sit GIS-system, hvornår det skal repareres og hvilken status de er i. Du kan også lave elementregistrering i den lokale bypark, så man kan se, hvad der er kunstgenstande, eller hvis der er for eksempel hegn rundt om søer, trapper ned til offentlige toiletter eller lignende. Man kan også bruge Collecto til registrering af invasive plantearter, og her kommer billederne virkelig til sin ret, for det er ikke alle, der kan artsbestemme på den rigtige måde, og man kan måske se omfanget af den enkelte registrering og den enkelte invasive planteart. Biologer kan tage Collecto med ud i naturen, hvis man skal ud og registrere f.eks. dyr eller padder i åer, vandløb eller branddamme som her. Collecto arbejder offline, så hvis man kommer så langt ud, hvor man ikke har internetforbindelse, så er der stadigvæk mulighed for at gemme sine registreringer og synkronisere dem, når man kommer tilbage i nærheden af byerne. Som sagt, så er det kun din fantasi, der sætter begrænsning for, hvad du kan bruge Collecto til. Se mere på www.collecto.dk eller ret henvendelse til NIAS.